Grazie. Vi har modtaget efterretninger om en italiensk våbenimportør. Vi tror, at en planlægger er udsat op til flere byer, men vi har ikke et præcis antal. Chef. Så er flyet skal nok. Jeg spørger selv igen. Luk Gary ud. Jeg må sige det her først. Nej. Det kan ikke passe. Jo, det er mig, Mark. Men i virkeligheden hedder jeg Vito Pastrani, og jeg er italiensk våbenimportør. Få ham til at tænke.
Hvad er der sket? Det ved jeg ikke. Find ham! Jeg vil have ham. Thank you.
Bare tage videre. Go.